Hej, jeg hedder Majbrit, og jeg er dansker. Hej, jeg hedder Ananya. Jeg kommer fra Thailand. Hej, jeg hedder Sheila, og jeg er grønlænder. Jamen, jeg tror, det er nemmere at bevæge sig anonymt rundt. Og være sådan lidt mere tilbagetrukket. Kigger på deres øjne og kigger på deres tanker. Hvad de synes om mig. Det kræver en styrke at skille sig ud og være anderledes. Og hvis man vil have tørklæde på, så hold fast i det, når man faktisk bliver så massivt påvirket af vores kultur. Fordi så ligner jeg meget mine veninder, og det synes jeg er sjovt. Og det har jeg bare altid. Selvom de skifter mig til farve og så hår, men egentlig stadigvæk Thailand. Jamen for det første synes jeg bare, hold da op, jeg har lyst til at beholde det her tørklæde. Jeg synes, det er noget dejligt at have på. Det giver mig en anden form for ro. Jeg synes også, at den gør trafikken mindre. Og det giver mig sådan en ro at have det her tørklæde på. Jeg har faktisk fået lov at låne til kl. 6.